Aftenbøn af Kai Friis Møller. O nat, som går imod mig mørk og tyst, i mangtet hjerte, ved jeg, gør du lyst. Du fylder mangtet hjerte helt med sang, skønt selv så tavs, så tonløs al din gang. Du fører dem hinanden mere nær, som elskes, gør den kære mere kær. Du frelser barnet hen til moders skød, den svage olding til sin frelser, død. O nat, som går imod mig, mørk og tyst, i mangtet hjerte, ved jeg, gør du lyst. Men jeg er kun, imens du går din gang, en tavshed, midt i alle hjerters sang. Jeg er en elsker, ingen kan få kær, fordi jeg aldrig er det nære nær. Jeg er et barn forvist fra moders skød. Jeg er en olding uden håb om død. O nat, som går imod mig, mørk og tyst. Jeg ved, mit hjerte får det aldrig lyst. Fordi min drøm var så forgæves øm. Giv mig at slumre ensomt, uden drøm. Giv mig kun dyrets farveløse døs. Fordi min sjæl er så forældreløs. Fordi mit hjerte nu har døden kær, giv mig at være død, mens du er nær. O nat, som går imod mig, mørk og tyst, var længe ved, og bliver det dæmringslyst, så kys mit øje, før du flyr afsted, så fast, at søvnen varer dagen med.